Drenge, tillykke med debuten. Et mål og en assist. Kan man bede om mere? Ja, vi er lige blevet enige om, at det kunne vi måske godt. Altså, vi vil gerne have vundet endnu større og scoret på endnu flere af vores chancer. Men alt andet lige på en mindre god dag i dag, så vi stadigvæk vinder 2-0 og ja, kører mere eller mindre midt over. Det kan vi selvfølgelig godt være tilfreds med, bortset fra, at vi skal score lidt flere. Og Ankersen, et oplæg. Hvordan så du kom? Jo, lidt på det samme måde, som Kasper siger. Altså, vi kunne godt tænke os måske at score til 2-0 lidt tidligere, end vi gør. Og selvfølgelig så kontrollerer vi jo hele kampen og giver dem ikke rigtig en chance væk. Men vi har jo selv 15 stykker eller sådan noget, så vi skal jo minimum score 5. Og du lagde op til det første mål. Prøv lige at fortælle om situationen. Jamen det var faktisk, jeg fik en god bold fra Kusk, og så slår jeg den ind over, og der står Benjamin. Så det var sådan en trekant af de nye spillere, der lige fandt sammen. Så det var super mål. Og du scorer selv til 2-0. Hvordan husker du det? Nej, altså jeg får en aflevering fra Yusuf, tror jeg, og så... Ja, så tager den egentlig bare med, og så prøver jeg bare udefra. Så det er selvfølgelig bare fantastisk at se den at gå ind. Og så løb du ned og fejrede foran sektionen. Hvordan var det? Jo, altså det var fint lige at vise dem også, at jamen, vi får brug for dem i løbet af sæsonen, fordi det bliver en rigtig lang sæson, og vi har brug for rigtig meget opbakning. Så det er også godt lige at få vist noget til dem. Hvordan var det at spille herinde for første gang på hjemmebane? Det var super fedt. Jeg har set frem til i lang tid, og... Jeg kunne godt have ønsket, at der var en lille smule flere mennesker, men ellers så synes jeg, at de gjorde det rigtig godt, dem der var her, og jeg glæder mig til at se, hvordan det bliver, når der kommer lidt flere mennesker, men alt i alt så er jeg rigtig glad og super, super glad for den debut. Hvordan synes du, at jeres samspil over på højkanten fungerede? Jo, så godt meget, vi skulle lige i gang i første halvleg, men jeg synes egentlig, at vi får bygget videre på vores spil i forhold til træningskampene, hvor vi har spillet sammen de fleste af kampene der. Men det er klart, at vi har selvfølgelig brug for endnu mere tid, for at vi kan få de her automatismer til at sidde lidt mere i skabet. Men alt andet lige, så har Peter lavet en assist, og jeg får scoret i dag, så vi kan selvfølgelig godt være tilfreds med det indtil videre. Og returkamp, hvordan bliver den? Jamen, det bliver vel lidt af det, som vi lige har oplevet her med en masse lange bolde, og vi skal være parat fra start af. Vi skal ikke lukke dem ind på en eller anden dum scoring, og så skal vi bare derover vinde. Tillykke med det. Kampen sparkes i gang af Unibet.